Velkommen til Live fra Bremen. Et comedy show, der sendes direkte fra Simon Spies gamle Merkurteater midt i København. Sørg for, at du sidder behageligt på en stol med fødderne solidt plantet i gulvet. Så er du klar til en lille drømmerejse. Når drømmerejsen er forbi, vil du høre mig sige Numen Sas. Numen Sas. Og du vil være parat til at gå ud i dit liv med fornyet energi i krop og sjæl. Du er på en strand. Det er en varm sommerdag, og solens stråler rammer din hud. Det er sommer, og du har glædet dig til, at sommeren skulle komme. Men det er som om, at sommeren ikke vælter noget godt. Det varme sand stikker i din nøgne hud. Der er insekter, der kravler på din krop. En bi kommer mod dig. Den kommer lige mod dig. Den rammer dig hårdt på din kind. Bien stikker sin sylespidse snabel ind igennem din kind. Mærk kontaktfladen mellem snabel og kind. Nu er du bange, men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Bien stik får din kind til at svulme op, og du vil væk fra stranden nu. I sandet ligger en lille sti. Den går du hen af. Stien fører ind i en smuk park. Men parken er øde og tom. Har ingen at se. Det summer bag din ryg. Du vender dig om. En kæmpemæssig myg kommer mod dig. Den kommer lige mod dig, og du ser, at myggen er ond. Myggen suger sig fast på din lænd og suger dit blod. Mærk kontaktfladen mellem myg og lænd. Nu er du bange. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Din kind er svulmet op. Din lænd er tømt for blod. Du synker sammen i smerte og mærker, hvordan solens stråler går gennem din huds pigment og brænder dit kød. Det går op for dig nu, at sommeren vil dræbe dig. Nu er du bange. Du er helt alene i den store park. Der er ingen, der kan eller vil hjælpe dig, når sommeren med sine mange kræfter simpelthen vil smelte dit kød, knuse dit sind og smadre din sjæl i 1000 stykker. Numen Sas. Numen Sas. Her slutter vores drømmerejse, og du er nu parat til at se live fra Bremen for sidste gang, før sommeren kommer. Og husk, at har du ikke kærlighed i dit liv, så har du ingenting.